Hej med jer. Jeg hedder Bo, og jeg underviser i faget virksomhedsøkonomi hernede på IBC i Kolding. Virksomhedsøkonomi er jo et af profilfagene på Handelsgymnasiet. Du kan have det på B-niveau, og så kommer du igen med sådan en bog som den her igennem de første to år. Du kan også have det på A-niveau, som langt de fleste af vores elever, og så bygger vi lige ovenpå med endnu en bog, man skal have. De ser lidt tunge ud, de her bøger, men bare roligt. Du har det hele digitalt, så du får ikke rundt i ryggen, når jeg slår rundt på den. Når du starter hernede hos os, så starter vi stille og roligt ud med, at du skal lære nogle begreber, som knytter sig til faget. Det kan være noget omkring nogle virksomhedstyper, eller det kan være noget omkring forskellige ejerformer. Du lærer også at skal lave nogle budgetter, eller lave nogle regnskaber, eller kunne læse en årsrapport. Efterhånden, som vi så arbejder videre hen over årene, så kommer vi til at arbejde med nogle andre områder inden for indkøb, inden for produktion, og inden for salg og inden for økonomi. Du vil også lære lidt omkring etablering af virksomheder, altså opstart af virksomheder, det vil sige iværksætteri. Du vil finde ud af, hvordan kan jeg starte en virksomhed op helt fra bunden af, så jeg får skabt en bæredygtig og en levedygtig virksomhed. Hvordan kommer din forretningsmodel egentlig til at se ud? Nogle af de arbejdsformer, vi arbejder med hernede, der er det er sådan lidt blanding af nogle mundtlige og nogle skriftlige arbejdsformer. Der er en del øvelsesopgaver. Det er typisk noget med, at du får nogle tal opgivet, og ud fra de tal, så skal du lave nogle beregninger og nogle opstillinger. Vi er også meget, meget tæt på virkeligheden, plejer vi at sige. Det vil sige, at vi tager udgangspunkt i rigtig, rigtige virksomheder og ser på, hvad er det for nogle virksomhedsøkonomiske udfordringer, de står overfor. Og så ved at bruge nogle af de teorier og modeller, der knytter sig til faget, så laver vi nogle analyser af virksomheden og finder ud af, hvorfor har den udviklet sig, som den har. Hvad er det, vi kan forvente kommer til at ske i fremtiden? Nogle gange så er vi også ude og besøge virksomhederne. Det er ikke så meget af i den her tid. Til gengæld så får vi besøg udefra nede på IBC. Og så fortælle lidt om, hvad er det, vi går og arbejder med? Hvad er det, der er egentlig vores historie? Vi arbejder også sammen med andre fag, specielt rigtig meget sammen med faget afsætning, og også noget sammen med faget matematik. Hvad får du så egentlig ud af at have sådan et fag som virksomhedsøkonomi? Jo, du lærer at forstå virksomhedens økonomiske situation. Det vil sige, du lærer at tænke økonomisk. Så lærer du selvfølgelig også nogle teorier og nogle modeller, som har noget med økonomi at gøre. Plus, du får en hel masse værktøjer, som du kan bruge både i faget, men også i alle mulige andre sammenhænge. Og du lærer sikkert rigtig, rigtig meget andet spændende også.